Der kunne jeg altså godt være købebuksen. Så på et tidspunkt har jeg simpelthen set over siden. Det synes jeg var meget vildt. Der har styr, men det var klart noget. Så det var vildt, at det var klart noget. Og jeg måtte bare stå og så over det område. Og der er en gammel grusgrav, så der er mange bakker og skove og sådan noget. Ja, dræb ham bare. Og jeg måtte simpelthen passe på ikke at stå og sige det. Skal de ikke også ud, hva'? Vi kan lige takle en stor... Åh, dejlig hund.